Jeg hedder Farshad Kholghi, jeg er skuespiller, og jeg har haft angst. Eller det får jeg stadigvæk en gang imellem. Men det er okay nu. Så hvis du sidder der hjemme og føler, at du også har angst, det eneste jeg kan fortælle dig, det er, hen til dine forældre og fortæl om den. Fortæl det fuldstændig ærligt. For man skal ikke skamme sig over det. Jeg kan huske, dengang jeg fik angst, så var jeg virkelig, virkelig bange for at fortælle mine venner og mine forældre om det, fordi jeg tænkte, åh nej, jeg er nok mærkelig, og jeg er den eneste, der har angst, og der føler de der mærkelige følelser, åh nej. Så jeg forsøgte hele tiden at rende rundt og smile og sige, alt er fint, alt er godt, og så faldt jeg ned og græd, jeg brød fuldstændig sammen. Så langt behøver man ikke gå. Det jeg har erfaret, det er, at man sagtens kan gå hen og blive rask, hvis man lider af angst. Det vigtigste, det er at tale om det, og ikke holde det hemmeligt. Jo mere du taler om det, jo hurtigere kan du blive rask.